Jeg vil sige goddag og velkommen til den her vlog. I dag skal vi sker noget meget spændende i dag. Det bliver meget spændende. Så kører vi en tur. Hvad siger du? Så er vi klar. Ja, det kan jeg love dig, ja. Prøv lige at se herovre. Hvad siger du? Halløj! Vi er klar. Vi er klar. Jeg kan lige se dig. Jeg skal hilse dig. Hvad siger du? Så sele på. Jeps. Der er selvfølgelig lidt mørkt, men det gør ikke noget. Vi ved godt, det er dig. Ja, det er mig. Det er mig. Vi er... Sådan der. Vi kan jo forklare, hvad vi skal. Vi skal til Pantera-koncert. Og det bliver helt episk. Du kan bare videre. Der er sgu noget at se frem til, Rasmus. Der er ret mange, der er misundelige på os. Og jeg kan fortælle dig, at den er meget ventet, den her. Nu har jeg lige siddet og kigget på Facebook. Der er ret mange steder inden for alle de her heavy metal forums. De går helt bananas. Ja. Så er vi sgu på tur. Oh yeah. Vi er på episk Pantera-tur. Rasser og Jesper gør Amager farlig. Det bliver så godt. Det bliver episk. Vi har noget at se frem til. Ja. Godt. Så. Hvad skal? Så sidder vi bare og hygger. Yep, så har vi spist. Så har vi spist. Vi har fået noget at spise i dag. Nå. Så. Hvad siger du? Morvin, hvad nu herhen? Ja, det ved jeg sgu da ikke. Et eller andet sted. Prøv lige at se det lys, vi går i her, mand. Jeg vil lige sige noget. Nu må du gerne opføre det ordentligt. Det er sgu da ikke. Prøv lige at se det lys, vi går i, mand. Der er et eller andet, der... Det var jeg ikke klar over, der var sådan en firs. Der kan man bare se. Hvad? Jamen altså, det var jo, vi er lige blevet færdige med Pantera-koncert. Epic. Det var fandme fedt, og det var jo, Rassers første heavy metal-koncert. Og man må sige, det var med noget af en heavy metal-koncert at starte med, fordi de gjorde det fandme godt. Det var bare pisse fedt. Man blev skide godt humør. Det var mange mennesker, der fik lov til at høre noget super fedt metal. Det var eddermame godt. Vi gør det gerne igen. Så er vi på vej tilbage. Efter en hård dag. Folkevandringen går med. Ja. Det var fandme nice.